Hej, det er Pia fra Pia's Creative World. Igen, så er jeg gæstedesigner for Picturing the World, og i den her gang, der skal vi se på noget juleinspiration igen, men i stedet for julekort, så skal vi fokusere lidt på noget teknik i forhold til juletags. Jeg har lavet det her juletag, hvor jeg blandt andet har brugt noget paste til at lave de her snifnuk på grundstykket. Så det jeg vil gennemgå, det er lidt de basale teknikker og hvordan man egentlig gør, når man arbejder med paste. Jeg har diekortet en tag i noget almindelig kraftkarton. Jeg har fundet min stencil frem. Det her det er et snifnuk stencil. Og jeg har min modeling paste. Her kan bruges akrylpaste, her kan bruges embossing paste. Der er rigtig mange forskellige medier til det. Men vigtigst af alt, jeg har en bøtte med noget vand stående klart. Jeg gør klar, og her skal jeg også sikre mig, at jeg har vådservietter lige ved hånden. Jeg har min tag. Jeg bruger lige lidt non-adhesive klister, fordi jeg skal bare sikre mig, at min tag ikke flytter rundt på sig, mens jeg arbejder. Jeg tager min stencil. I kan se, at jeg vender og drejer den lidt og mærker på den. Det er for at sikre mig, at jeg får den glatteste overflade op imod den flade, jeg skal arbejde på. For der er nogle stencils, der har en grovere flade på den ene side. Jeg tager noget helt almindeligt malertape og klistrer min stencil rigtig godt fast til mit craft sheet. Igen, jeg finder min paste frem. Jeg har låget rigtig godt lukket, så det tog lidt kræfter at få det åbnet. Jeg har en spatel, hvor jeg lige nupper en smule op på, og så begynder jeg at påføre pasten oven på stencilen. Den stencil, jeg bruger, den har også nogle meget små fine huller, så jeg skal være opmærksom på, at jeg får fordelt pasten godt og grundigt ned i alle de små fine huller. Det er et meget tyndt lag, jeg i bund og grund giver. Der er ikke brug for så meget. Så den her bøtte, den kommer til at række mig rigtig, rigtig langt. Men som nævnt før, du kan bruge akrylpaste, du kan bruge modelingpaste. Der er mange forskellige medier, man kan bruge til det her. Godt låget på og sikre sig, at det er lukket rigtig godt og grundigt. Og med det samme, brug vådservietten til at tørre spatlen af, for vi skal sikre os, at det her paste ikke når at tørre ind, for så bliver det lidt mere bøvlet at få rengjort tingene. Hurtigt får jeg fjernet min stencil fra mit projekt. Jeg fjerner lige malertapen, og så er det vigtige kommer. Jeg har min bøtte med vand stående klar, og hurtigst muligt ned med stencilen i det. Det gør, at jeg ikke behøver nu med det samme at rende ud til nærmeste vask for at rengøre min stencil. Så nu kan jeg tage det med ro og mag og arbejde videre. Jeg tager min spatel og lige nupper de små klatter, der hænger på kanten af min tag. For det er jo klart, når jeg arbejder med en stencil, som er meget større end det projekt, jeg skal lave, så vil der komme lidt på kanterne. Igen, jeg grundigt tørrer spatlen af. Vigtigst af alt, rengøring. Når du arbejder med paste, så skal du ikke lige pludselig falde i snak med nogen, mens det tørrer. Det er hurtigt lige at få grundigt gjort rent og tørret efter. Det er lige en tør klud, jeg tør efter med. Og så er vi færdige. Jeg fik lavet nogle forskellige tags. Faktisk tre i det hele, I kan se i mit blogindlæg. Og her ser I bare de forskellige muligheder, hvor jeg har pyntet med forskellige die cuts og forskellige tekst. Og ellers så vil jeg bare sige tak for denne gang. Håber I blev inspireret.